Jeg har jo så mange dejlige oplevelser fra København, ikke? Og jeg var meget, meget, meget aktiv i København. Jeg har været med og, i øh, et sangkor. Jeg har sågar optrådt på det Kongelige Teater og været med i en forestilling der. Jeg har optrådt på Pantominesateret i balletdanset. Og ja, jeg har foretaget mig alverdens ting i København. Samtidig med, at jeg passede altså en kontorplads som korrespondent. Ja, det gik, ja, 85, 86. og det er gået så fint. Og det er gået godt, ja. ja. Og det er på Esbjerg sygehus. Men det er sådan en dejlig melodi. Og den har jeg lært på det kongelige teater på Balletskolen. Og den har jeg gravet frem. Så den skal vi nu lige have, men den svær. Det er godt, at vi kluder i den. Vi ser. Min mand havde været i Esbjerg et år og var begyndt på skolen på Rørkær. Den var lige nyopført. Og øh, så var han, han, var en af de første læger, der blev ansat på Rørkær skole. Og da vi så synes nu var det på tide at blive gift, vi har kendt hinanden en hel del år i København, så rejste jeg til Esbjerg. Og det var jo en stor dag. Og jeg blev modtaget af min mands øh, kollegaer, lærer på Rørkær og det, det var meget festligt. Og øh, den første måned, der skete der jo en forfærdelig masse ting. Jeg skulle hilse på alle mine mands gode venner. De spillede kort og dyrkede sport. Og... Men øh, det knep mig gevaldigt at forstå, hvad de sagde. De var rigtige jøder, Rigtige jøder. Men øh, jeg blev meget, meget velmodtaget den første måned. Men anden måned, så synes jeg, at nej, nu var det for kedeligt, for jeg foretog mig jo ikke rigtig noget. Og øh, jeg ville egentlig gerne have en kontorplads, fordi jeg var uddannet som stenograf og med tysk og engelsk og dansk. Men øh, det blev ikke til noget af den simple grund, at jeg så at der var en annonce, at Ingeborg Lamp havde danseskole i Esbjerg. Og hun søgte en medhjælper, som kunne undervise i ballet, i step, akrobatik og dans. Og det var lige mig, og jeg synes, det var en god idé. Og så gik jeg op til fru Lamp og spurgte, om hun kunne bruge mig. Ja, sagde hun så det er lige det vi mangler på danseskolen, så underviser jeg i alt med dans, og så tager hun sagde de så tager de dem af de andre fag, og det gjorde jeg så, men jeg startede faktisk med at give opvisning i øh, Esbjerg til vestkystens julekoncert. for der havde hun hvert år havde hun nogle elever der optrådte der, og hun synes ikke rigtig hun havde nogen, så spurgte hun mig øh, kan de ikke lave noget til den julekoncert? Jo, sagde jeg, det kan jeg da vist godt. Og øh, det var sådan starten på Esbjerg. Og da jeg så først var med til julekoncerten, så skal jeg love for, at jeg kom til at kende mange mennesker. Og så blev tilværelsen helt anderledes, da jeg begyndte at undervise der. Det var en herlig tid. Og jeg, ja, børnene de vrimlede om mig og syntes, jeg kunne så mange sjove ting, som de aldrig havde fået lov til før. Så det var virkelig, virkelig en god tid der til at starte med. Ja, så blev det jo forår, og stadigvæk der underviste jeg hos Fru Lamp. Men øh, så spurgte hun om ikke, at jeg kunne tænke mig at købe hendes danseskole i Varte og føre den videre. For at det var for anstrengende for hende. Jo, det synes jeg også. Det var, det var da sjovt. Og der havde jeg så både dans og ballet og step og akrobatik og det hele. Og den havde jeg så købt, og det var min danseskole. Men udover det, så synes jeg, at øh, jeg havde jo god tid med jeg Vi havde jo ingen børn, og, så jeg kunne godt påtage mig noget mere. Og så begyndte jeg at have tre måneders danseskole- ude omkring. Og jeg startede med en ude på Langlig i Sæding, tre måneder dans der. Og der skete nu så mange mærkelige og sjove ting også. Da vi skulle have afdansningsbald, jeg havde en pianistinde, Edith Hugo, der spillede for mig. Og så hendes far, han spillede violin, og min mand spillede ind imellem. Så jeg var godt forsynet med hjælpere til, til musikken. Men øh, da vi så skulle have afdelsningsbalg, så kom vi ud på langli og tænk, så, så var klaveret væk. Så siger jeg til dem ude i køkkenet, hvor er klaveret henne? Vi kan da ikke undvære klaveret. Nå ja, det skulle stemmes, og øh, det var sådan, at øh, de havde sendt det ud et eller andet sted. Men så var der en, der pludselig kom i tanke om, at der var en øh, mand, der boede ikke alt for langt væk, og det var vist nok ham der havde taget klaveret. Så havde jeg en medhjælper og min mand, og de kørte så rundt og fandt også manden og fandt klaveret. Åh, det var en lettelse, at det kom inden for døren. Et kvarter før opvisningen skulle begynde, så kom de med klaveret, og vi havde ellers øh, generalprøve på det hele. Nå, men da de så skulle til at spille, så lød det rædselsfuldt. Det... Ja, men det var alt alt, alt alt for højt og det var ja, men det var så dårligt, så dårligt. Men det synes jeg, det synes jeg, tilhørende ikke. Det lagde jeg ikke mærke til, men det var en pine for mig at høre på det der. Nå, men hele opvisningen, den gik nu meget godt og vi havde bare helt små børn, og vi havde voksne der dansede og det gik slag i slag. Men øh, så blev det uvejr og stormvejr og pludselig lød det et ordentligt brag fra taget, og så gik der hul i taget, og så styrtede regnen lige ned midt på gulvet, og så kom de med spande og klude og tørrede op. Efterhånden blev det lidt mindre regn, men stadigvæk regnede det, og vi dansede udenom spande og, og hvad de ellers kunne finde på at sætte på gulvet. Så det var vel nok et afdansningsband, man aldrig glemmer. Og samtidig træffer jeg nogen, som har været med til det afdansningsbald, og de siger alle sammen, kan du huske da der gik hul i taget? Ja, om jeg ikke kunne huske det. Det var skrækkeligt. <laughs> ok, ok, ok. ja, sådan gik det afdansningsbald. Og så var jeg ellers rundt omkring og havde danseskoler. Jærsing, Varte, Bramming, Vejen, Horne, Oksbøl. Alle steder med tre måneders danseundervisning og lidt akrobatik og ballet og step. Og så var det, fordi Varte, synes jeg, jeg gjorde mest ud af, fordi det, det var et godt sted at komme, fordi fru Lamp havde haft danseskole der i mange år, så der var mange, mange elever i Varte. Og det var jo på Hotel Varte, det var virkelig fint. altså den 1909-1949, at jeg havde fået bygget mit institut nede i Østergade. Og der var fru Lampe altså holdt op for længst. Måden, man øh, taler til folk på og underviser og øh, interesserer sig for i sine elever, det tror jeg spiller en stor rolle. Og det kan godt være, at jeg havde en god evne til at øh, tale med folk og forstå dem, og jo, det gik bare så godt, som det skulle. Og det var så puse med børnene. De havde jo aldrig prøvet at være på danseskole. Så når de var for eksempel ude i jerting, så, så løb de jo hen over gulvet og larmede. Men det var ikke mere end 14 dage, eller to gange, jeg var derude, så var der stillhed, og så lyttede de til mig, og de blev så fine til at bukke for hinanden, og lytte til, hvad vi nu skulle danse. Og så en gang om måneden, så fik fædrene og møderne, de fik lov til at komme og se, hvordan de underviste, eller de blev undervist. Bare sådan en lille ting, for eksempel at løbe ud og ind af en dør og knalde døren i, det lærte jeg dem også. Jeg lærte dem pli. <laughs> øh, drengene især, de var sådan lidt vilde, men de sad fint på ræde og række og gik pænt over og bukkede, og jo, du tror, der var orden i sagerne der der var meget orden. Og, og børnene kunne godt lide det. De synes, det var sjovt. Vi havde det dejligt sammen. Og forældrene, de var, ja, de var helt... Hvordan i alverden har du brugt der er med at få dem til at lystre så fint? Ja, det gør de bare, når jeg siger det. Sådan var det. <laughs> du har ikke benyttet dig af nogle specielle tricks? Nej, det havde jeg sådan set ikke. Og jeg kunne aldrig drømme om at stille mig ud midt på gulvet og, og og skælde ud og... Nej, nej, det var stille og roligt. Jeg gik hen til børnene og sagde, ved du hvad, hvis du nu gør sådan og sådan, så er det altså meget bedre. Så larmer det ikke så meget. Så det, det gik helt af sig selv. Men jeg tror nok, jeg havde et godt tag på alt, hvad der var med børnene. Også de voksne for øvrigt. <laughs> ja, for det var vel alle aldersklasser, du underviste? Ja, de var fra 4-5 fem, fem år og så til op til 80 år, ikke? så der var, der var noget at tage af. Og særlige ægtepar-danserholdene, oh, det, det, var, det var morsomt. Det var så sjovt, der kom et ægtepar, som øh, ja, det var, øh, de var en 8-10 ægtepar, og de havde fundet ud af, at nu ville de gå på et hold, og så må der ikke komme nogen andre. Det var kun de her 8-10, det var nede på instituttet. Og så var der en af øh, de, øh, fruerne, der kom hen og sagde, hvor er det godt, at vi kan komme med til det her. For før, der ville min mand så gerne danse. Men han startede over i det ene hjørne, og så løftede han mig nærmest op på maven, og så gik han med nogle lange skridt tværs over gulvet, og så satte han mig ned igen. Og så det kaldte han at danse. Og nu, nu danser han så fint. I var jeg der lykkelig over, at vi kom med på det her hold. Og så nogle oplevelser, det er da også dejligt. Med børn synes jeg, der var så mange muligheder. For eksempel mor og barngymnastik. Så var både moren og barnet sammen om en ting. Og det synes jeg var meget fint. Ja, men børnene og møderne gik op i det med liv og, sjæl. og der er en ting, som jeg synes, det skulle være fælles om det. For nu har jeg set her for 30 år efter at de har mor-barn-gymnastik, hvor moren gør det ene, og børnene gør det andet. Nej, her var det hele tiden mor og barn, der arbejdede sammen, og det synes jeg, så er det mor-barn-gymnastik. Det andet der, hvor de render hver for sig, det, det synes jeg slet ikke er gymnastik. Sådan skal det være, synes jeg, at de arbejder sammen, og de øh, morer sig sammen, og det er ja, sådan skal det være, når det er mor-barn-gymnastik, og, og jeg har en masse dejlige billeder fra dengang med mor og barn gymnastikken Og så havde jeg jo også med børnehave, hvor vi var havde musikalsk børnehave. Det var også noget af det sjoveste, jeg har lavet. Så havde jeg et ballethold, og det ballethold det var samtidig med, at børnene var der med deres instrumenter. Og så lavede vi en lille fin oplysning. Og det så vi jo sådan hen til, og jeg skulle altid finde på lidt nærestreger, så ja, der skulle være ske noget, når, når forældrene kom. Så havde jeg fundet på, at øh, vi skulle have en prins og en prinsesse, selvfølgelig, og den prins og prinsesse de skulle giftes. Og øh, så kiggede jeg sådan rundt. Åh oh, ja, ham Aksel der. Han er sådan en meget alvorlig dreng. Han var 5-6 år. Så han skulle være præst. Så siger jeg til Axel, vil du være præst? Ja, det vil jeg da gerne, sagde han. Ja, det vil jeg da gerne. Nå, jamen så skal du se, så kommer prinsen og prinsessen og står foran dig. Og så lægger de hånden på, jeg havde sådan en lille sort bog, så lægger de hånden på, og så spørger du, vil du giftes med prinsen, og vil du giftes med prinsessen? Ja, og ja, og det hele, det kunne de uden at vi havde prøvet det mange gange. Og øh, så en time før, at forældrene skulle komme, så sagde Axel pludselig til mig, jeg vil altså ikke være præst. Jamen, du gode Gud, tænker jeg, hvad nu? Nu ødelægger han det hele. Hvorfor vil du ikke være præst, Axel? Det var du skræk. Hvorfor vil du ikke være præst? Nej, det vil jeg altså ikke. For den bog, du har givet mig, det er ikke en sort salmebog, og det skal være en sort salmebog, ellers vil jeg ikke være præst. Og jeg havde ikke nogen sort salmebog dernede. Så løb jeg i fuld galop over på den anden side af gaden. Der havde jeg en dame, som jeg behandlede fødder hos. Og så siger jeg, skynd dig at give mig en sort salmebog. Hvad skal du med den, sagde hun. Ja, det er lige meget, skynd dig bare at give mig Og så kom jeg tilbage. Så her, Aksel, nu har jeg en sort salmebog til dig. Vil du så være præst? Ja, så vil han gerne være præst. Og så gik hele historien jo, som det skulle. Og så bagefter skulle børnene dansede balletter, og det var hele, hele formdagen gik jo med det. Men så, mens vi dansede i en rundkreds, så var der pludselig en af pigerne, en på en 7 og hun løb ind i midten, og så løftede hun op i balletkjolen, og så råbte hun lige så højt, frøken, frøken, du har ikke set, at jeg har flæser på min underkjole. Nej, siger jeg, har du flæser på. Og hende, der sad ved det gav et spjæt i hende, så hun stoppede med at spille. Og de stoppede alle sammen op for at se på hendes flæser. Nå ja, men vi snakkede lidt om hendes flæser, og så gik hun ind på plads igen, og så fortsatte vi. Men sådan nogle oplevelser der, det kan man blive ved med at huske. Jeg har altid interesseret mig for en ren hud. Ikke sådan med at svære det til og lave en enorm mega... Nej, en ren hud. Og så sådan er, at man udstråler en renhed. Og, så derfor synes jeg, at jeg måtte lære det der skønhedspleje. Og der tog jeg så en hel del kurser i København i Kosmosologforeningen. Den har jeg holdt ved i, ja, hvor mange, mange, mange år siden 1950. Ja, siden 1950 har jeg været medlem af Kosmetologforeningen. Og det er meget, meget morsomt at komme der hvert år og møde venner og gode veninder der. Og mange ringer til mig, og ja, vi, vi diskuterer det vældig. Og jeg, kan slet ikke, jeg har slet ikke talt på, hvor mange kurser jeg har været på. Og det har været i England, og det har været i Sverige, og det har været i Tyskland, og ja, alle vejen. Det eneste sted, jeg ikke har været, det er Paris, og det ærger mig lidt, for det ville jeg egentlig gerne. Men det må jeg jo så se at nå en anden gang. Så, nu er den lys. Der havde jeg jo en stor sal oppe i øverste etage, hvor jeg havde de store gymnastikhold og dansehold. Og så en mindre sal, hvor jeg havde lidt ballet, altså hvor balletpigerne var. Og så instituttet med akrobatik. Og det var så fint inddelt, fordi der var mange rum. Og vi havde jo højfjeldsole og baderum. Jamen det var bare så dejligt, det hus der. Fordi jeg kunne indrette det så praktisk. En stor skønhedssalon med ansigtsbehandling og fodpleje. Og ja, jeg havde det hele dernede. Og så havde jeg jo også sådan 3-4 hjælpere hele tiden. Jeg kunne jo ikke klare det hele tiden selv. Vi startede kl. 9 om morgenen, og så gik vi hjem kl. 10 om aftenen. Så det var, det var mange timer, der skete noget i det lille hus dernede. Men sjovt var det. Og folk var altid så glade, når de kom. Så det var, det var dejligt. gang dengang der begyndte de jo at interessere sig for at ville tabe sig nogle øh, kilo, hvis de var blevet lidt for tykke. Og der havde man opfundet i gang en svedekasse. Og øh, der var så, man kunne lukke af, og så havde, sad man med et håndklæde omkring halsen, og så blev der tændt en hel masse pærer, altså elektriske pærer, inde i svedekassen. Og så sad man der, og så løb sveden ned af kroppen. Det var jo en, en primitiv måde at gøre det på, men effektiv, for det var jo kun det ene menneske, der sad i kassen. Det gik ud over, kan man sige. Og øh, der var jo nogen, de syntes, at det var lidt, ej, det var ikke rigtigt at komme til, til sådan noget. Men øh, så siger jeg, så kom sådan i midterstunden, og, hvor du kan komme ind alene, så kan du sidde i svedekasserne og, og så tabe de her 10 pund, du skal tabe. Ja, ja, men det gjorde de jo så også. Og ja, der havde jeg jo den oplevelse med, at mit kontor lå til venstre, når man kom ind af hovedindgangen, og salonen lå til højre. Men så havde jeg lavet døren stå åben ind til salonen for at kunne høre, hvis hun ville kalde på mig, der var noget. Og så stod døren åben ind til mit kontor. Så hørte jeg pludselig, at der var noget, der puslede. Og tænkte jeg, hvad sker der nu? Og der kom jeg ud i gang, så stod der en ung mand, og han var på vej ind og ville ind på mit kontor selvfølgelig. Det var en tyv. Og øh, pludselig så ser han mig, og det gav så et spjæt i ham. Og så drejer han sig om, og så kommer han til at se damen, der sad i den her kasse. Og hun sad sådan og småsår, og han blev så forskrækket. Han troede, hun var halshugget. Han gav et vrel fra sig, og så løb han. Ja, han løb og han vrælede helt ud på gaden, <laughs> og vi grinede. Men det var heldigt, at jeg nåede at komme, fra, at äh, kom derud, inden at, at han kom ind på kontoret og huggede mine penge. <laughs> ja, det var ikke så sjov en oplevelse. Jo, det var faktisk en sjov, for vi grinede der af det. <laughs> Hvad var det for et årti, du havde svedekasser? Ja, det var i 50, mellem 50 og 60. Men så blev det jo mere moderne med højfjeldsole, og ja, det skiftede hele tiden. Hvert år næsten, når vi var på messer, og vi var på forskellige steder og kigge i Aarhus og i København, så var det havde de fundet på noget nys. Så jeg skiftede jo rundt med mange sjove ting. Men øh, altså, når man kan lide det, så, så gror alle idéerne frem pludselig. Sådan skal det være her. Og så var jeg også god til at, at samarbejde med dem, jeg havde. Det er jo også en god ting. For har man ikke nogen til at hjælpe, så ej, så går den jo ikke. <laughs> hvad, hvad laver du så i dag? I dag, jamen du godeste, jeg har så travlt som næsten aldrig før. Øh, I dag, der har jeg jo salongen hele tiden kunder. Og så har jeg jo et dejligt, dejligt dansehold over på Østerby Center, hvor vi danser. Og nu har jeg har jo musikere til at spille for mig, og på klaver og harmonika. Og det, det går. De siger altid, Nå, Elly, hvad har du nu fundet på i dag? Det er aldrig, næsten aldrig det samme, vi danser. Og så længe jeg kan, så vil jeg. Det, når hovedet fungerer, så, så kan man. Men jeg er næsten nødt til at spørge dig om, hvor gammel du er. Jamen, skal du nu vide det? Det spørger man ikke en dame om ellers. Nej, nej, nej. Jeg er altså bare sådan 93,5 år. Så det, det må du finde ud af. Så gammel er jeg altså. Jeg tror nok, jeg har en, en energi fordi jeg har altid fundet ud af, sådan skal det være, og sådan skal det være, og i forvejen ret lagt meget. Jeg er god til at forberede alt, hvad jeg skal foretage mig. Og netop det, at det er forberedt, det tror jeg giver en ro og fred over det hele. Ja, sådan er jeg jo altså indrettet, og jeg, jeg har styr på det. Og det er jo frygtelig irriterende, hvis der er et eller andet, som ikke gør, som jeg helst vil have det. Men det, det, kan jo ske, selvfølgelig. Men der er også nogle, de, øh, de kan jo blive stresset af at kaste ud i en masse ting, og vil have styr på en masse ting. Det kan, det kan jo også blive en spændende trøje. Ja, altså stresset, det tror jeg aldrig rigtigt, jeg har mærket, jeg er blevet. Nej, det... Og, og det er nok, fordi jeg i forvejen har lagt, hvad jeg vil. Så det kommer ikke sådan jeg bliver ikke overfaldet af, nu skal du nå det, og nu skal du det, og nu skal du det. Jeg har altid meget tjek på tingene, hvad jeg skal og hvad jeg vil. Hvis det, hvad jeg vil.